hvad fuck sker der? Om der er Markus Dahl. Om der er Markus Dahl, der bare står bagved os, og så bør du. All the way unescaled. Hvad fuck? Ej, hvor er det her random. Ej, jeg hader det. Åh! Så han den. Og jeg bliver så også heldig med de der skud. Ej, jeg tror. Hvad fuck sker der? Nej! Nej, det var et skud! Hvad betyder det? Skål! Kan man sige? Nej! Hvor mange 4G-bar skal jeg købe? 3. Og så er 1, 2, 3, 4. Nej! Ej, jeg var så... Det skød ned i stolpen 3 gange! Wow! Bare fyr for fyrtoget. Åh, du er så god! Ja, tak. Jeg kan godt lide den her bil. Jeg er fan. Bare... What? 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 Hvordan? Hvad siger det ikke? What? Den var inde. Den var decideret inde. I går i det der overpass game, der var sådan, hver gang jeg lavede noget godt, så var jeg bare sådan, åh, jeg er god! Og det var Otto og Rasmus, de spillede. Og nej, jeg reddede lige. Oh my god. Så vil lave han! Vil lave han! Vil lave han! Nej! What? Det var ligesom... Ej... Hvad laver han? Så bliver han skubbet lige ved siden af bolden. Oh no... Jeg har identity. We having depression is... No! Oh god. Oh my god, I'm gone. Oh, boys.